Hey, alle sammen, det er den Mandiel her. Og jeg har Saki med mig. Med mig endnu en gang. Yay, endnu en gang. Og så vidt jeg husker, så gik det ikke så godt sidste gang i hvert fald. Nej, vi stod nede ved den der Nexus tilbage, der ved rummet, og var død lidt færre gange. Men vi har fået kæmpet os herop i mellemtiden, og ja, jeg tog en død, og Alien tog to døde. Men så kom vi også op. Så jeg har den suveræne føring med 18 døde lige nu. Og jeg hælder lidt efter med 7. Men må ikke jeg kommer derop af på et eller andet tidspunkt. Vi får se. Jeg kan i hvert fald godt love, at I får mange flere døde fra min side, ikke? Skal vi give det et skud? Altså, jeg kan allerede se, at der er så stille her, at det kun kan gå galt. Det er det. Har stille, før stille. Ja. Og sådan Det Enderman der herovre. glasgulv. Enderman. Jeg skal nok lade være med at slå på. God plan. Der ligger noget Der er en lille mand efter dig. Han er knockbacket, tror jeg. Sådan. Ligger noget, en health potion her, hvis du vil have. Eller bare tage begge to. Jeg har to. Au. Okay, det var gemt. Det var lige ved at blive min død der. Og der er det vigtigt, at du har health potion. Ja, hvad er den her spell? Magic spell? Jeg ved ikke, der er sådan nogle bøger rundt omkring. Jeg kan læse dem. Men go for it, hvis der. Jeg skal have noget mad her. Jeg er død. Ja, det er Rottenfest, det holder os heller ikke længe. Halvt liv. Ui, drik den der potion. Jamen, jeg har drukket den ene. Drik den anden. Jeg prøver. Okay, jeg har drak den. Det Husk gik fint. Ui, skal det tage. Goddammit. Den er Enderman, ikke? Jeg kommer til at kigge på den på et eller andet tidspunkt. Okay, nu tager jeg den ud, inden jeg kigger på den. Jeg ved ikke, hvad det er med de der Enderman. Der er et eller andet med dem. De er ikke så glade for deres eget udseende i hvert fald. Nej, det er de ikke fan af. Nej. Den. Jeg har ikke meget liv. Nej. Jeg tror, jeg kom til at slå dig, ikke det? Nej, du. Nej. Okay. Du kan bare se, at du blev ramt. Lille mand. Sådan. Jeg kan godt lide, jeg stormer ind med 3 hjerter, simpelthen. Stormer bare ind. Jeg skal nok redde dig. Det er som om, jeg kan redde nogen som helst. Nej, creeper. Det tager dem med buen den her gang. Det er det sikreste. Jeg er rigtig med arrows en eller anden årsag. Okay. Oj! Vand. Okay, vi døde ikke. Vi dør. Nej, nu spawner der bare. Okay. Jeg har fået lavet en trappe til Okay. sidefæstene. Der er bare bedrock over det hele, og der spawner bare mobs dernede. Ja. Okay. Så skal vi... A tool that helps you traverse peaceful areas more quickly. What? Hvad læser du? Jeg fandt bare tilbage i Nexus. Nice! Der er sådan nogle... Jeg tager lige en med til dig her. Vi får mindre liv af dem, men vi kan løbe mega hurtigt. Det er sådan en... Det var redstone charges, ikke? Når vi har den på, så løber vi 40% hurtigere, men vi får minus 60% health. Men hvis vi skal et hurtigt sted hen, er det nok meget rart at have. Så altså lige en med til dig. Det lyder ikke dårligt. Nej. Jeg aner ikke, hvordan jeg kommer op der faktisk. Og jeg har glemt, hvor det er, den der teleporteringsting er. Men jeg finder den nok. Ja, det må det ikke. Nu lurer mig, om jeg ikke finder den. Jeg kan ikke komme. Det var ikke der. Jeg løber hurtigt. Yay! Det var heller ikke her. Jeg har helt glemt, at jeg kan bruge kontrol også. Nej, det går stærkt nu. Skeleton er noget, den er hurtigt til at skyde. Og der var sindssygt, hvor der mange søde fish her. Jamen, det var ikke her i hvert fald. Ingenting. Det var bare et tomt rum, der ikke er bygget færdigt. Heroppe det monumentet. Hvorfor? Jeg troede, det var heroppe, jeg skulle. Det var så ikke her. Jeg kan slet ikke huske, hvor det er. Det er nede i bunden. Jeg fandt det. Gemmesejr, og det er Little Empire 1. Ja. Jo. Og så er jeg jo nede i den der by der. Ja, det kan godt blive problem. Jeg kan ikke komme ud herfra, tror jeg. Og jeg kan ikke få dit stof overhovedet. Nej. Havde du så meget, du havde lidt læderarmor, ikke? Jeg havde et par våben og sådan. Ja, men det går nok. Det er frustrerende, altså. Der er så mange sæderfisk. Jeg har aldrig set så mange sæderfisk i mit liv, altså. Skeletons og... Jeg er meget i tvivl om jeg overlever den her tur på vej om. Det tror jeg ikke, jeg gør. Er der allerede ghast? Ikke nu. Men lur mig, om det ikke sker. Jo, det... Vi har jo ikke det bedste held, om man vil. Nej. Jeg er allerede blevet skudt på 2 gange. Okay, kom nu.
Der. Men hvorfor er det, de her sædefisk kan svømme så meget, altså? Jeg ved Det ikke. lyder fish, men stadigvæk. Der må der være grænser. Det vilde skills her. Jeg kan ingenting høre, hvor de her sædefisk, altså. Der er 4 eller 5 gar. Jeg kommer op. Jeg kommer op. Put stofælgen. For søren da. Okay, altså, og så bruger jeg den her vilde torch her. Til at løbe ind til dig. Yay! Vildere! ser den her blok, altså. Her. Total Matrix moves. Jeg tror, mit sværd går i stykker for, da jeg får placeret den her blok, altså. Det ved den ikke. Okay, kan du komme lidt tilbage i dungeon her og hjælpe mig? Altså, jeg kan ikke komme op af det her hul. Du er et hul simpelthen? Jamen, jeg er stadig dernede, jo. Du faldt også ned? Ja. Okay. Og jeg prøver at kæmpe mig ud, og det går ikke særlig godt. Okay, lad os se. Der er noget træ her. Nu fik jeg placeret den ene blok. Kom nu. Okay. Kæmpe sejr, som en vis herre ville have sagt, altså. Ja. Nej, hvor er det vigtigt. Det var en anden el, der døde. Det var så knap så vigtigt. Okay, jeg tror simpelthen, det er praktisk talt umuligt for mig at komme op der uden noget gear, så jeg bliver nødt til at finde noget. Ja, men det kan godt være, når der er, de kommer herop på et eller andet tidspunkt. Så det kan godt være, at vi lige skal måske lige prøve, så vi kan regroup igen, og så vi kan få noget good stuff eller sådan et eller andet, fordi jeg føler mig heller ikke særlig sikker. Nej, okay, der var noget træ hernede. Der er noget træ her. Så går jeg bare all in på træ. Okay, jeg tror ikke, det er en dobbelt. Wow. Fandt det svære. I det der rum, der var simpelthen en golden hoe. Så heldige var vi. En gylden ho. Sådan. Det er lige også, altså. Skal jeg prøve at se, om jeg kan komme tilbage til dig, måske? Ja, jeg giver lige op, og så prøver jeg at se, om jeg kan komme derhen. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, at vi laver et kort lille klip, ikke? Jo, det gør vi. Så er vi tilbage i dette lille rum, og vi har fået lavet en lille smule mad, en lille smule armor, og er sådan mere eller mindre klar. Håber, vi finder noget good stuff her lige om lidt i det her lille slot. Men det må gerne gå lidt bedre, end det har gjort. det skulle lige mig de 2 sidste. Det der med at bruge min udgang, det var ikke godt nok. Nej, men jeg synes lige, at jeg vil have det med. Jeg tror lige, jeg laver mig et sværd. Nå, det er selvfølgelig ikke en dårlig idé. Fordi cobblestone er ret svært at finde, har vi erfaret. Ja, det er ikke det. Også der er en endertest heroppe, det kan vi nok ikke rigtig bruge til så meget. Det ligger 2 anveds dernede. Gik du ovenpå her? Jeg gik ovenpå, ja. Fremragende. Ja, det måske. Jeg ved ikke, om det er en god idé. Der var noget kul der, det tager jeg lige med. Og jeg ligger også carroten derind. Hvad laver du der, lille ven? Sådan en lille dværg. Nej, det er lige. Hvad er der? Gemmer der sig noget hernede, eller hvad? Ja, og spawn er noget. Sådan. Jeg tror, der gennem spawner så under de fleste af de her stolper. Okay. Så er det derfor, at vi aldrig kan være alene på det her map. Creeper! Pas på med at gå ud på den der terrasse altan ting, der Ja, der er allerede. Ja, småfarligt dog. Hold da. Ja. Har du tømt alle årene? Der er du. Sådan. Jeg skal ikke derud igen. Ikke lige nu. Okay, hvor var det, jeg tager runnet? Jeg napper lige den her. Okay, du kan ikke ramme. Der er nogle health potions ude. Okay. Lad os se. Så er det ned. Okay. Vi venter lige lidt med at... Der er 3 skeletons over, jeg kan ikke rigtig komme tæt på dem. Okay. Og så er der bare de her små aggressive typer. Og kommer ting fra taget af. Ikke helt. Skynd dig ind. Sådan. Kom her. Good stuff. Der kommer en lille mand. Hvor er det, de kom? De kommer heroverfra. Han droppede en sjov armor, så jeg tror, du fik den. Jeg er færdig. Den kan ikke noget specielt. Den er bare en anden farve. Okay. Der er en iron fyr ind, tror jeg. Drop lige noget af det der. Nej. Laver de på sko. Jeg tror lige, jeg lukker helt til de der små skal igen. Ja, det er nok en god idé. Jeg
Sådan. Men så kommer de bare en anden vej fra. Så kommer de store bare. Ja, okay, så går vi rundt om. Jeg fik en potato den her gang. Lækker. Også ind med den. Lad os prøve at se. Skal vi prøve at undgå at gå udenfor? Wow. Ja. Okay. Jamen, Fedt. så er det mere for dig heroppe igen, jo. Det er fremragende. Hvor var det, var det den der vej, jeg kom fra? Var det der? Nej. Du har meget crap på dig. Crap? Hvad siger du? Står her. Du bliver nødt til at finde et sted, man kan teleportere sig til deroppe. Træt af at rende den her vej. Ja, checkpoint. Ja, lige præcis. Ja, spørgsmålet om der lige er sådan et. Jeg kan også prøve at se om jeg kan. Jeg tror nemlig der stod der var 2 stykker uld herinde. Og jeg tror det ene er oppe i det her slot ting hvor der vi er nu. Men jeg tror også der er en på en af de andre etager. Så det kan godt være at du måske skal prøve at gå efter det. Og så måske bare skal gå på nederste etage og så bare loot nogle af de huse vi ikke har været inde i. Jeg prøver at komme op nu i hvert fald. Jeg var virkelig god til at undvæge de der gas ting sidst. Ja, du har øvelse jo. Ja. Ej, lad nu være med at dø i skeleton. Den døde der. Jeg har kun død 3 gange så meget som dig, jo. Det er selvfølgelig sandt. Jeg har 3 gange så meget erfaring på det her map. Og alligevel dør jeg. Der undveg jeg så godt, at jeg kom til at gå ud og strømmen der. Vandstrømmen. Okay, jeg prøver altså bare at runde lidt rundt her, så jeg kan finde et sted, som ligner noget, hvor der kan være et stykke uld. Ja, jeg kom op. Okay. Okay, jeg prøver at se, om jeg kan komme ind. Det er virkelig ikke noget nemt map. Ej, det er et af de udfordringer. Jeg har også spillet et par stykker. Og jeg kan godt huske lige da jeg kom ind på Matrix, der havde du en serie kørende med et eller andet CTM-map, som jeg har set flere spille. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men... det må have været Uncharted Territories, eller så var det Ruins of the Mindcrackers. En af de 2 sikkert. Det var Uncharted. Okay, jeg er oppe der, hvor jeg døde nu. Okay, jeg har fundet et stort ting. Ja. Der er en chest med herovre. Der er sådan en af de der cage ting, hvor det var, vi også fandt blaze powder i. Okay. Dø. Emerald. Gør det, okay. Spørgsmålet om den er deroppe. Jeg kan ikke se nogen chest. Det plejer altså at være et mærkeligt sted at gemme. Jeg fandt et creeper head. Tror ikke, at vi kan bruge det så særlig meget. Hernede. Okay. Prøv at spise noget mad. Det man kan overleve. Jeg tror, jeg har... Ja, det må være herinde. Jeg tror, jeg har fundet det. Okay. Jeg prøver at holde mig i live her. Ja. No promises. Nej, det er det. Okay. Mine. En mere. Blok. Den var lige lidt for høj, den blok der. Ej, mit sværd. Det er et dårligt tidspunkt. Her og regenerere liv. Er det ikke så svært? Det har jeg. Hvis det her ikke er uldet, så ved jeg ikke, hvad der er uldet. Jeg fandt uldet. Ja, tak. Det er magenta uld. Jeg kan ikke huske, hvad den anden farve uld det var, vi skulle ind og finde, men... det kan jeg heller ikke huske. Den må sikkert også være... Jeg kan bare grave mig ind i bygningen. Jamen, jeg tror ikke, at du behøver herop. Jeg tror, vi skal ned på en af de andre etager. Tror jeg. Okay. Hvor er det helt præcis, du er henne? Lige om lidt, så ser du en mand, der hopper ud over en bygning og løber væk i galskab. Okay. Og det er dig? Det er lige præcis mig. Enten det, eller så er der en anden person, som vil gøre det samme som mig og stjålet min taktik og sådan noget. Jeg blev sprunget ud af bygningen. Please, der ikke er langt ned. Så er der bare, jeg ved ikke, 5 edderkopper efter mig. Kan jeg overleve det her? Det kunne jeg. Okay. Jeg løber ud af bygningen nu. Ja, jeg er ude. Er du ved hovedet engang? Ja, der er du. Hvad så? Okay, vi skal have 5 edderkopper efter mig. Armor til dig. Havde du et ekstra sværd?
Ja, det har jeg, men ikke et særligt godt et. Kun et Bane-Avatar til et. Jamen, det var sådan et, jeg havde. Nå, okay. Så får du også den der, og så får du den der, og så får du den fancy blå der. Ammen altså. Torches. Mega lækker, ja. Mad er jo lige dig. Ja, det kan jeg godt lide i hvert fald. Og det ved jeg ikke. Ellers de skulle... Okay. Okay, jeg tror, jeg prøver noget. Jeg tror, endertesten står heroppe, så jeg går lige herop, og så man kan smide uldet hernede i. Nej, det var det egentlig en af reglerne, man ikke... Jeg kan ikke huske, om man ikke måtte smide uldet i en endertest, eller man ikke måtte tage det med rundt. Det ved jeg ikke. Så må de lade være med at lave det så svært. Ja, så... ja. Så vidt jeg ved, så var det bare, at man ikke måtte flytte rundt på endertest. Så det må vi godt. I vores egen lille. Det tror jeg også, vil være reglen. Ja, det er det nu i hvert fald. Ja. Jeg kommer ned igen hjemme. Det skal være lige heroppe af. Og så må vi prøve, om vi kan gå på anden etage, og se om der er et eller andet, hvor der vi tænker, der burde der være noget uld. Jeg har smadret vinduet i et hus. Eller også så er det helt nede på første etage, måske. Hvor er du henne? Jeg kommer ud igen. Jeg skal bare lige uldet er placeret sikkert. Liber, kunne du hjælpe lidt? Tak. Sådan kommer man i en bygning. Okay, så... zombie bag dig. Okay, og sådan falder man ned i en bygning. Der er stillhed. For helvede, creeper. Du skal jo ikke lade være. Hvad søren da. Okay, det der stof tror jeg godt, jeg kan få reddet den her gang. Den her gang. Den her gang. Så skal jeg nok save dit... det. Du har mange ting på dig. Ja, jeg samler jo. Jamen det er det. Jeg er i live. Okay, så måske... ikke lige nu, creeper. Wait, så enten så skal vi mødes... Nu bruger jeg det her cobblestone, du skal lave tools af. Det er nok ikke så smart. Så enten så skal vi mødes på layer 2, eller skal vi mødes på layer 1, og se om vi kan få lootet nogle ting derfra. Nå, det er der, hvor vi portalen er, eller hvad? Den der by nede på jorden, er det det, du mener? Ja, jeg tror det må være der, det andet uld er. Enten helt nede på jorden, eller så der er sådan en by på. Ej, lad nu være. Jeg er på vej op igen, nemlig. Nå, men jeg tror ikke... Er der ikke sådan et stop på vejen? Nej. Jeg mener bare, der er flere levels det der. Hvor er det, de zombier kommer fra? Altså, de kommer herover fra. Måske. Herfra. Nej, jeg fik... Herfra, eller... Hvor er det, de her zombier kommer fra? Altså, nu... Jamen, de kommer alle steder fra, simpelthen. Samtlige steder i verden, altså. Ja. Her er der steder, de ikke kommer fra, så... Okay, er du over i den der bygning, jeg er død i? Ja. Okay, jeg er på vej derover nu. Okay, sig når du er tæt. Jeg er meget tæt på, jeg kan se bygningen. Godt. Jeg kan se dig. Ikke kom for tæt på. Okay. Der er en zombie mand her. Der er 2 creepers nede i det her hul, så pas på. Ja. Jeg dræber en zombie mand med en torch. Ej, hvorfor kan jeg ikke ramme de her små børn? Altså, dø. Det er... Okay, sådan Ja. Du burde kunne komme herop nu. Hvis du lige kan løbe forbi den der uden at dø. Det må være virkelig. Øj, der er en mere. Okay, sådan der. Og så ind. Good stuff. Nej, en lille mand. Det må være ovenfra, de kommer, eller sådan et eller andet. Ja, jeg tror også. Men hvor? Her måske? Nej. Herude, jo. Ej. Det er... Og den der. Måske er der en kiste her? Intet. De var ikke væk. Bøger. Jeg kaster bøger efter dem. Jamen, der ligger noget nede i den vandgrav, hvor du døde. Det har jeg så ikke lige fået lootet. Okay. Der var bare en, der var død hernede. Ja, det var dig. Nej, men sorry. Ja, udover det, jeg mener, der var en lille mand hernede, det er derfor, jeg gik herned. Nå. Der var en, der var død hernede. Det er jeg sgu klar over. Der var en læderhat, yes. Har du mange blomster på dig, når du dør, altså? Jamen, det er fordi, der er altid en creeper, der lister sig op bagfra, så lige BAM! Så er der bare blomster over det hele. Ja, det er selvfølgelig så. Okay, sådan der. Det burde være det meste. Og det er alt det, jeg havde på mig. Det tror jeg.
Eller også det kan være noget på mit. Der ligger noget mere stof heroppe. Der ligger blandt andet en... Jeg kommer ned med det. Lad os se. Der er ikke noget træ. Du mangler også mad og sådan noget, ikke? Og torches. Jo. Jo, det har jeg stadigvæk. Fint. Så må jeg se, hvor længe jeg kan holde det. Den der, og den der. Og den der. Du kan få noget cobblestone her, hvis du vil lave nogle tools. Ja, det er nok en god idé. Noget træ. Jeg giver det et skud, lad os se. Okay, jeg prøver lige se, om jeg kan finde et eller andet sted, som... Og lægge en slagplan på, hvor der vi skal hen af. Ja. Det er en god idé, synes jeg. Getting an upgrade. Ja, den har jeg først fået nu, åbenbart. Okay, derovre var vi over før. Lad os se, jeg skal også have en. Sten. Der. Der er sådan nogle zombier, der rider på sådan nogle spiders. Oh no. Som om jeg troede lige, det kunne blive værre. Han har en fiskestang. Han har en fiskestang. Selvfølgelig har han en fiskestang. Okay, han er ned. Okay, så jeg tror, at vi skal denne her vej. Du kan godt se, der er ligesom sådan en bro eller sådan noget derovre, ikke? Med glowstone. Det er typisk et tegn på kom her og dø. Så jeg tror, vi skal derhen og dø. Okay, jamen det der med at dø, det kan jeg godt klare. Jamen jeg tror, vi dør det helt forkerte sted lige nu. Jeg tror slet ikke, det var her, det var meningen, vi skulle dø. Nej, det har du nok ret i. Okay, nu skal vi se, nu kommer der lige en masse af de her små ting efter os, vi lige skal væk, inden der vi... så er det væk med den torch, åbenbart. Den skulle bare ned. Okay, der er en ghast. Rammer den kun, dræber den ikke. Rammer den ikke. Ouch. Kom her, yes, sådan, fint. Okay, lad os bare prøve at fortsætte livet, så. Nu får vi speed på. Nu. Nå, det er du, yes. Nu er det begynder at gå godt. Ja, når du løber i front, så må det... jeg skal bare ned under svampen her, så løber jeg hurtigt. Kom så, svamp. Okay, jeg kunne høre en creeper, det er aldrig et godt tegn. Det er bare mig, der står og leger lidt. Jeg har fundet en suppe. Yay. En suppe? Med noget sharpness 3. Okay. Jeg ved ikke, om det er smart at bruge den suppe. Løber du ind i husene og tjekker ting og sådan noget? Nej, jeg troede, du var løbet i front. Det var du ikke, så lige nu løber jeg for livet. Nå. Så fortsætter du bare med at løbe. Ja, jeg tror, det er den eneste taktik lige nu. Ja, det er nok dumt at stoppe op. Ja, det kan vi godt blive enige om. Jeg prøver så, om jeg kan indhente dig et eller andet sted. Du vil bare fortsætte stigen, ikke? Jo. Og nedad, eller hvad? Ja, lige nu er jeg inde i en skov. Der er en creeper. Så er sprunget. Ja, den brugte jeg til at skyde mig længere frem med. Det er sådan et lille boost. Ja, lige præcis. De kan et ret sted at falde ned. Okay, lige nu lever jeg. Det er fantastisk. Det er jo altid godt. Ja, det skal nok gå der. Okay, ikke den der det er det skeleton. Jeg kan ikke rigtig lige finde ud af, hvor der er, du lød hen af. Nej. Jeg skal se dit name tag. Og der er mørkt, for jeg har ikke nogen torches. Jeg fik nogle fisk og noget brød. Okay, så er det ikke helt forgæves, at du har været ude at løbe. Nej. Jeg kan se kul. Okay. Jeg kan se spejderspawner. Lad os se her. Okay. Ja, okay, så hvad er planen lige nu? Her er noget, vi måske skal prøve at se, om vi kan finde op ved den bro der. Okay, det er derovre, jeg skal. Jeg går via trætoppene. Okay, jeg er lige i gang med at mande kul lige nu, bare for så vi har nogle torches, fordi at det... Okay. Og det er et farligt sted, jeg er ved det. Har ikke så mange. Ikke på en gang, det er ikke sjovt. En af gangen. Det er meget fedt, der er glowstone oppe i trætoppene. Shortcut back to intersection 1, den her vej. Jeg løber tilbage. Okay, jeg tror, jeg har fundet noget. Nej. Jo. Ind på ladderen igen. Det var lige ved at gå helt galt. Og jeg har fundet et sted, som måske er sådan en nem vej frem og tilbage. Super, har du fundet en anden teleportering ting? Nej, det er ikke en teleportering som sådan. Det er en... jeg aner faktisk ikke, hvor jeg er. Jeg tror, det er tæt på Ja, okay, så det er forholdsvis tæt på indgangen. Hvor man kan gå op ad sådan en anden ting, som er lidt tættere på.
på der, hvor vi skal være. Men altså, vi det kan finde hinanden. Det er nok en gas der. Det er nok en god ting lige at se, om vi kan finde hinanden et eller andet sted. Ja. Okay, jeg så nogen, hvor du løb hen. Jeg kom op igen. Jeg var lige nede i sådan, ja, en sti. Jeg tror, det var herovre, du var. Men jeg tror bare, skal vi ikke prøve, om vi kan få kommet op til det der sted, måske, hvor det er henne af? Jeg skal ikke helt kunne sige det. Nå, så du den der bro før? Det jeg snakkede om? Ja, jeg så den godt. Okay. Godt nok. Bare sådan, så vi ikke... eller så vi ved, hvad det er, vi leder efter. Oj, hej, el for søren, der så falder du bare ned på træet. Ja, kommer... Jeg så en creeper. Så, ja, der er mange ting lige her. Jeg løber lidt rundt i cirklen. Det var hen, det er der, hvor man kommer tilbage. Okay. Jeg var lige i gang med at mine noget kul heroppe. Jeg tror, det er sikkert en god idé lige at få lidt af det med. Okay, der var en creeper gå ud fra. Ja. Hold da op, det går nok det her. Ej, hvorfor er der så mange spiders? Spiders, det er jo muligvis det mest irriterende mob i de her spil, altså. Jeg synes alle sammen er pænt irriterende lige nu. Ja, okay, det var nok ret. Det kommer nok bare an på, hvad man bliver angrebet af. Ja. Så det er det mest irriterende. Okay, noget i den furnace, det var der ikke. Noget i den jukebox, det var der heller ikke. Skal jeg lige placere lidt flere torches? Dårlig idé. Lad os se her. Okay, så jeg mangler lige en lille smule af det kul der. Det får vi brug for. Kan du se, om du kan finde den der ting, jeg snakkede om? Men er den den er over os? Okay, jeg har fundet den. Vi er faktisk meget tæt på den jo. Ja. Hvis det er en ladder, der er der, det må vi lidt håbe der. Væk med dig, zombie man. Okay, sådan er det nok 14 stykker. Udenbart, den der. Vi skal bruge en masse blocks for at komme op. Nå, det er ikke en trappe, der er indvendig. Det ligner det, ikke? Nej, det er det ikke, det er noget ret i. Okay, men så skal vi op ad den sti igen, du løb noget nedad. Damn! Jo. Jeg er ikke fan, jeg siger det bare. Jamen, jeg tror, jeg fik lightet en del af den op, så jeg tror, det er forholdsvis safe, hvis der man bare holder sig tæt på sti. Okay, jeg prøver. Spawner. Ja. Jeg ved ikke, om det er det værd at prøve at tage alle sammen ud. De finder nok bare en måde at placere nogle nye på. Ja, auto-regener de her spawners altså. Okay, jeg har fundet en trappe. Som er en lidt pænere trappe. Nej, følger ned et hul. Den fører ind til sådan en ting. Jamen sådan en ting er altid godt. Jeg troede lige, det var det andet uld. Jeg har fundet et checkpoint mere. Fedt. Ja, så jeg hopper lige igennem. Jeg skal se. Og hvad hedder den her? Nå, okay. Intersection 1 areas. Og Little Empire 2 må det så være, ikke? Jo, det var det. Okay, så der kan vi komme frem og tilbage. Så vil jeg lige gå tilbage og lægge den der kartoffel der. Nå, ja, jeg har en i min intertestes der. Så. Ja, det er også lige det, jeg vil gøre. Og nu... Load verden, tak. Ja, det siger jeg også. Okay, så jeg prøver det, så man kan få et overblik. Der er en forholdsvis stor bygning. Okay, jeg tror lige, du skal komme med, så vi giver på det samme, ellers så giver det ikke nogen mening. Nej. Okay, er du igennem teleporteren igen? Ikke endnu. Okay. Der. Okay, ja. Altså, jeg er på vej tilbage. Lynhurtigt på vej tilbage. Så ved man, der er fart på. Var det den forkerte vej? Det er den forkerte vej. Lynhurtigt på vej den forkerte vej. Det er jo det. Det er det, vi er gode til. Jeg tror, hver eneste gang, jeg skal til teleportområdet, så går den forkerte vej. Jamen, vi har jo masser af tid til at lære det, kan man sige, ikke? Jo. Okay, så her. Jeg sætter bare lige nu noget overskudsblad. Okay, så sig til, når din verden engang har loadet. Jeg står ikke bare ude i luften. Sådan. Okay, nu er den i gang med at load færdig, tror jeg. Okay, ja. Så den bygning, der er nedenunder, ikke? Jo. Den der lidt store ned til venstre. Ja. Muligvis der er uld der. Og ellers så skal vi nok over på den anden side. Har du været hele vejen hen med den her bro? Nej. Det er også en god idé. Der er en kiste. En kiste. Gratis stof for sådan da.
jeg tror, jeg leder den her ikke. Jeg ved ikke, hvor den leder hen af. Der står et skilt. Take a break from dying and enjoy the view. Yay! Ja, Oj, der er sådan en... der er en all-seeing eye, allows you to zoom, og en emerald. Minus 100% speed, hvis man bruger den der. Prøv at, der skal zoomes. Oh! Jeg er fan. Ja. Man rykker sig ingen steder. Lad os se her. Så den her. Hold da op. Så bare hold W i bund. Det går stærkt. Ja, der er fart på, ikke? Ja. Jeg tror, at det er ved at være tid til, at vi runder af. Det er jo til gengæld også et godt tidspunkt. Vi har et godt view. Ja, og vi er begge to i live. Okay, så næste episode går vi lidt ud på at finde ud af, hvor der vi skal hen af, ikke? Jo, vi skal finde det uld der. Ja, Det er stensikkert. det er nok en plan. Nå, men tak fordi I så med. Smid et like, hvis I kunne lide den her episode. Dislike, hvis I ikke kunne lide den. Og gerne følg med næste gang. Det må være ordene. Farvel. Hej.